Og nu er nyhederne med Sanne Mars. Klokken er 6 fredag morgen den 11. november. Og i dag har vi Helle Thorsen Smith med os. Velkommen, Helle. Tak. Helle, der er jo kommet en ny finanslov, og for at sikre os, at de unge seere ved, hvad det egentlig er, så vil vi gerne stille dig et par spørgsmål. Finansloven, hvad er den egentlig? Altså, finansloven er Folketingets vigtigste lov, og det vil sige, det er en slags husholdningsbudget for Danmark. Uden den, så kunne samfundet simpelthen ikke fungere. Så egentlig burde den hedde statsbudgettet i stedet for finansloven, men man har så valgt at kalde den for finansloven. Så. Hvor kommer pengene fra? Pengene de kommer primært fra skatter og afgifter, det vil sige fra momsen, fra vores madvarer og sådan noget osv. Hvordan bliver pengene fordelt? Det er politikerne som mig for eksempel, som fordeler pengene. De går så til for eksempel hospitaler, veje, skoler osv. Så finansloven er et kæmpe regnestykke, som I kan se. Finansloven består af næsten 1.800 hovedposter. Hvor meget er det samlede budget på hvert år? Det samlede budget er på mere end 100 milliarder kroner hvert eneste år. Hvordan bliver finansloven til? Ligesom den bliver til ligesom de fleste andre love. Så, det er regeringen, som fremsætter lovene i Folketinget. Og der skal selvfølgelig være flertal og alt det der. Hvad indeholder finansloven? Den indeholder de indtægter og udgifter, man regner med for det kommende år. Det år kalder man så for finansåret. Hvordan behandles forslag til finansloven? Forslag til finansloven behandles i princippet som alle andre lovforslag i Folketinget. Hvor lang tid er loven gældende? Finansloven gælder for 1 år ad gangen. Den er gældende fra den 1. april til den 31. marts. Er der nogle traditioner i finansloven? Der er tradition for, at finansloven altid bliver vedtaget hver eneste år. Og inden afstemningen er der dog altid en livlig debat i Folketingssalen. Er der andre ting, du gerne vil tilføje? Så vil jeg så bare sige, at finansloven ikke kun er et budget. Den er politik, den er holdning og udtryk i penge. Selvom der er uenighed om finansloven i Folketinget, er der også poster, som ligger fast, som f.eks. folkepensionen og mange andre sociale udgifter, som på forhånd er fastlagt i loven. Så siger vi tak til Helle, tak fordi du ville komme, og videre til Henrik med sporten. Let's go, Geronimo. I'll get you out of here. There's too much talking in this atmosphere. 'Cause I just wanna get you out of here. My baby gonna get a lot of me. Ooh. She goes Gigi, Jojo, la la. Let's go, Geronimo. I dag har vi den. Du filmer kun en Britt, ikke også? Nej. Nej, det er jo meningen, at kun Ja. kan se. Nå. Jo. Klokken er 6, det er tirsdag morgen den 8. november. Velkommen til Ej, jeg glemte lige at filme. Klokken er 6, det er tirsdag morgen. Jeg prøver forfra. Klokken er 6, det er tirsdag morgen. Mandag den tirsdag. Hallo. Lad mig lige prøve igen. Hallo. Goddag, det er Sanne Mars. 2. Det skal du også sige. Nå nej, det siger vi i introen. Jeg stopper den nu i fjolser. Jeg skal lige ned i vores kælder. Klokken er 6. Klokken er 6. Det er fredag morgen den 11. Videre. Vi øver det ligesom. Altså det her, det er nemlig. Klokken er 6. Det er fredag morgen den 11. Jeg glemmer hele tiden at sige. November. Og vi vil gerne... Som kommer af moms. Som vi får. Moms. Har vi jo Helle, Tom, Thorsen Smith. samlet budget. Nej, det skulle være sejt det andet. Ja, vi stopper. Forslag til for
Klokken er 6 fredag morgen. Vi har jo lige fået den nye finanslov. Og hvad med rektor? Hvorfor rækker du til? Hallo, det ligner altså seriøst, at når det her ikke er, så kommer sådan op for dybet, så når der rejser